Hej derude. Vi har Hello. Vi har limited edition kort fra sådan en sådan en tynd pakke med limited edition kort. Så nu må vi se. Der er 3 guaranteed kort, så det er sådan lidt, så vi ved den bagerste, det er Aston Martin kort, for det er Lance Stroll. Yes. Men der er 3 random kort. Den har vi så. Det er Gerhard Berger Gold. Gerhard Berger. Det er faktisk virkelig nice. Det næste kort, det er fandme sindssygt. Der er han jo. Michael Schumacher i Ruby. Ja, det er fandme limited edition. Den er fed. Er det numbered? Nej, det er det ikke. Den er virkelig pæn. Og så har vi endnu et legend kort. Vi har 3 legend kort. Nu har vi en Aquamarine Nigel Mansell. Så 3 legend kort. Gerhard Berger, Michael Schumacher og Nigel Mansell. Det kan man altså ikke klage. Sådan der. Se. Det er virkelig pænt. Og det er fandme fedt. Og så har vi de 3 basic, og dem kan vi lige så godt vise, fordi det er bare det er Ruby Charles Leclerc, den er så guaranteed, den er også meget pæn. Og fed. Jeg kan meget godt lide de her Ruby kort. Og så har vi Papaya Lando Norris, det er nok den fedeste guaranteed, helt klart. Så er sådan nogle papaya frugter bare rundt. Det er meget cool lavet. Og så har vi the one and only, the man, the myth, the legend. Den unikke kører. Aquamarine Lance Stroll. Så det er de limited kort, vi fik. Fordi han er så god i mand. Men altså, jeg vil sige, denne her, det er klasse. Altså, det er jo klart det fedeste. Mega. Det er fantastisk. Mega. Så ja, det var alt for den her korte video. Vi ses derude.